Hej og velkommen til Kims Kemi. Nu skal du se farvestoffet indigo. Det er det, du blandt andet kender fra cowboybukser. Men her har jeg fundet en punktstokket indigorørhat i skoven. Den er nu ret almindelig og i øvrigt en udmærket spisesvamp. Men her skal den bruges til kemi. Fidusen er, at stoffet indigo findes i to varianter. En som er blå og en som er gul. Og når man bryder punktstokket indigorørhat i stykker, så bliver den gule form spontant omdannet til den blå form, når den møder atmosfæren. Du kan se, at det går ret hurtigt. Nå, nu er det så din tur. Her er strukturformen for de to former for indigo. Den ene hedder indigo-hvid, selvom den er gul, og den anden hedder bare indigo, det er den blå form. Og du skal finde ud af, hvilken af de to former, der er den gule, og hvilken der er den blå. Det kan du kun, hvis du har lært om konjugerede dobbeltbindinger i organisk kemi. Og så skal du finde ud af, hvilken af de to former, der er den oxiderede form, og hvilken der er den reducerede form. Det kræver bare, at du har lært om redoxkemi. Og så kan du til sidst forklare, hvordan det passer sammen med filmen, altså hvordan det kan passe, at den gule form bliver omdannet til den blå form, når man bryder vævet i stykker.